Det var på tegn. Det var på tegn. Men der er nogen, der nogle gange har lavet sådan, de har haft sådan en olietønde, der står her. Der er så sammen med 2 halvdele omkring en akse. Og så er der så kan man simpelthen køre rundt. Men man ser dem også samtidig som ventilatorer på kølevogne på DSB og sådan noget. Men den kan heller ikke trække op, man er meget vindmodstand. Men så har man opfundet en helt ny model, som man stadig forsker meget i den dag i dag. Den synes I skulle kende. Det kan være den, du snakker om som en kryds. Heel, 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 swap, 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 double step, right step. Try the last step again, triple basic rock hop. Left foot, 1, 2, double step, rock hop. Heel, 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 swap, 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 double step, rock step. Now what I want you to do is 4 double toe steps moving around to the left, 4 shuffle steps, 4 single base. Yeah. Hele vejen. Hvorfor gør den det? Jamen, hvor det kan det være, hvis vi ligesom får det nogle blås her. Har du pillet nogle knapper derovre? Ja, intet ret. Det er vi. Nå, men det er så fordi... Ja, 2 gange. Ja, men så prøv at finde det rigtige sted. Prøv at finde det rigtige sted. Det er den rigtige. Og nu ved jeg godt, hvad det er. Nu skal I se her. Nu ved jeg godt, hvad det sker. Prøv at se her. Hvad var det, vi sagde pillet med før? Der. Ja, det var. Hey, tag den. Det er følger. Nu på den mig. Ja. Så er det flere. Oj. Ej, undskyld. Jeg har ikke noget godt boldøje. Stop. Så op. Så er der ude af kassen, så er det ondt. Ja. Nej, det skulle bare have Har jeg ikke mere kontent med dig? Jeg har haft John. Nej, for satan! Ej, så hiver hun også. Vi går over og prøver at... Ja. I couldn't live with no one else, and I can only pray that
i sig selv temmelig problematisk. For hvad i verden er det? Hvornår er det nu? Var det da jeg sagde, det var nu? Eller er det nu, der lige kommer? Er det sådan, at vi går på sådan en lang tidslig, ligesom er gangen her, og hver gang jeg netop har sagt nu, så er det forbi. Fordi så er det nu, der næsten ikke. Det er også den fornemmelse, de fleste mennesker har med den tid, vi lever i. Der er en retning på tiden. Vi spacerer den vej. Vi placerer at nu, det er væk. Det har fået filosofer, en skotsk filosof, der hedder Matt Taggart, til at fundere over, om det der nu overhovedet er noget, der eksisterer. Eller? Så tror jeg ikke helt ved siden af. Men det handler altså ikke om mine lykkeligste stunder. Det handler om mine sorteste stunder. Og det handler om at kunne lytte. Der er nemlig ikke noget som ens egen ulykke, men andres ulykke. Det kan jeg til at gå. I kender sikkert fra ude og hjemme. Billedbladet kender I sikkert alle det. Solstrålehistorier. Kender det fra fjernsynet, der viser man her til solstrålehistorier. Den historie, jeg vil fortælle, ved jeg ikke, om man er en solstrålehistorie, for den er ikke slut endnu. Så det ved jeg ikke.